Velkommen til Bright News på Channel White. Mit navn er Mathias, og jeg skal være svært her i aften. Med mig vil jeg gerne præsentere min gode medvært. Goddag, mit navn er Martin Opal, og jeg skal være med her i aften. Ja, hovedhistorien i aften, det er jo, at Abraham Lincoln er desværre blevet valgt som præsident af den her fucking union. Det er vi super træt af, men gode nyheder følger også dårlige nyheder. Og det lyder simpelthen på, at vi løsriver os. Først så var det South Carolina, som der sagde, det pis, der gider vi fandme ikke være med til. Og så bagefter kom det Deep South, og de sagde jo bare bag, altså de staterne hernede syd, de sagde jo også bare, at nej, det gider vi fandme heller ikke. Men staterne, som er lidt mere nordpå, altså stater som Tennessee og så videre, de har det sådan lidt med, det går måske ikke helt det her, så de er ikke helt løsrevet sig endnu. Ja, og deres argumenter, det er, at de er simpelthen bange for, at den her stat, eller union, den tager simpelthen alt for meget over, og vi får slet ikke lov til at dyrke vores suverænitet. Og det kan jo ikke gå. Det kan jo ikke gå. Land. Det er jo... Så her kommer vi, og så siger vi, CSA! CSA! Det skriver vi også. Vi gider ikke det der. Så nu går vi ind for suverænitet og minimum indtægt og udgift på et statsligt niveau, og går meget mere ind og ser på vores dejlige stater og deres velvære. Ja, og nu vil vi gerne omstille til vores reporter i felten, Malte André Rigsted. Jeg hedder Malte. Jeg rapporterer fra Alabama, men ikke kun Alabama, men alle sydstaterne, for at snakke om det kæmpe begivenhed, der er sket, hvor vi endelig er sluppet fra de fucking nordstater. Vi har endelig fået slaveriet til at kunne køre selv nu, og så nu er revolutionen begyndt. Ikke bare det? Nej.